vi det nok. Min hukommelse, den er ikke helt okay. Nej. Velkommen tilbage, studerende. Denne gang skal min rejse ikke være blot fysisk, men sågar metafysisk, da vi skal ind i denne utroligt spændende bog fra 1200-tallet, som jeg fandt i sidste episode. Men før vi drager ind i lærdommens verden, så skal vi se, hvad der gemmer sig bag den tredje låge. Den er heroppe, blandt de fine køer. Det kan være, at vi lærer noget om ploven i dag. Ja, sådan der. Nej, en ko. Nu er vi ankommet her ved den mægtige gæstgivergård. Ja, her er magisk og oldtidigt. Men jeg vil se, om jeg kan finde ploven nogle steder. Den er jo så fantastisk dejlig. Men det er lidt som om, at der er noget mere på færden. Hvad fanden er det? Hej og velkommen til Mies Mulekalender. Jeg er Mie, og i dag vil jeg se nogle klip. Nogle af dem er blevet anbefalet mig, og nogle af dem har jeg selv valgt. I tilfælde af, at det er noget lort, det folk har anbefalet mig. Så vi vil rate det ud fra, hvor godt indholdet med køer er. Så lad os starte med en anbefaling herfra. Vi starter med en anbefaling af mine venner. De siger, at der er en ko med i Blinkende Lygter, så jeg har fået tilsendt et filmklip af det. Så må vi jo se, hvad det går ud på. Hvad glor du på, mand? Du skal fandme ikke råbe koen for helvede. Er der døv eller hvad? Jeg siger, hvad glor du på? Du skal være sød. Nej. Skal du glo? Hvad? Okay, for dig grim, mand. Nej. En stor, fed ko. Nej. Der er en ko med, men den bliver dræbt, og vi ser ikke klippet færdigt, fordi det gider vi ikke. Så en ko ud af køer, fordi der er en ko med. Så har jeg fået en anden anbefaling, jeg håber bedre, og det er Kong Pao Cowfight. Måske koen vinder forhåbentlig, så lad os prøve at se det. Remember, avoid the meadow. Ja, sådan ko. Okay, 3 shots. Kom så. Men de slår jo koen. Det er jeg ikke helt fan af, det her.
det er bedre. Det er ikke sådan super fantastisk heller. Særligt fordi man kan se, det ikke sådan er en helt rigtig god. Jeg gider ikke lige se, om den vinder. Fordi vi tilfælde af, det bliver skidt, så konen vinder. Det siger vi i hvert fald nu. Og den får 3 ud af 5 køer. Så. Nu tager vi noget, som jeg selv har valgt. Fordi at det er godt. Så nu skal vi se Inside My Animals New Tiny House. Our animal family has grown over the past year, and lately I've been dreaming of creating an enrichment space for them, so I'm gonna make one. But what makes the perfect enrichment space? Well, if we ask Milo, he'd probably say it needs a buffet of snacks. Yay! The first thing we have to fit in here is a snack kitchen with a fridge. Kom nu til, hvor der kører med, tak. Milo was so curious about what was going on. We had so many people in Nå, Milo. Lad os gå 3 minutter ind i stedet. time to go get Millie and Milo. We got a surprise for you guys. Der var de. Oh, good boy. Oh, good boy. Here you go, bud. Yeah, let's go. All right, Millie. Oh, yes. They don't realize where we're going yet, but they're always on board for a field We're gonna trip. go cool De er så nu døde. off inside. Let's go fast. Oh, yeah. Milo is a bit more cautious and was hesitant to fully get through the door. Oh, it feels so good in here. Oh, that's a curtain. Come on. No, we're coming in. Yeah. Oh, there you go. But once he finally made it in, the fake plant on the coffee table caught his eye and he just had to take a bite. Oh no! It's not real. Her. Nå, jeg tror, vi er nødt til at stoppe den her, så bliver det bare helt så godt. Men altså, Millie og Milo, de er geniale, de er fucking muser, så de får 6 ud af 5 koer. Det skal stoppe på en helt vild high note, så det er en af mine yndlings. Og det er My Baby Cow's Morning Routine. Den sover ved siden af. Og det er den Millie, den samme ko fra før, da hun er helt lille. Oh my god. Yes. Nå, hun er så lille her. Her. Det... her. Altså, den kan jo slet ikke rates. Det er jo bedste nogensinde. Det er jo baby fluffy cows. Hvorfor er der ikke nogen af jer, der er lige så fluffy? Det er faktisk lidt skuffende. Men jeg tror, det er bedst, vi bare holder det på den gode note. Tag en drink. Se nogle ko-videoer. Glædelig mul. Kom her. Nu er det nu er det alle murerne de murer hele dagen. Alle trygt i deres varme stalle, fyldt med dejlig mælk. Nu er det nu er det vi har sat i kanse hele dagen. Set film med mange kører i, og deres mule er blød. Vi kigger langt mod dem, hun vil have dem i sit hjem, og drømmer om at bo på en farm. Står på hendes ønskelist, mon det er det hun får i gave, så det kan blive en dejlig jul. Så det kan blive en dejlig jul. Nej, det var godt nok en uhyggelig drøm. Og så handlede det slet ikke om ploven. Men sådan noget kan der jo også ske, når man drager ind i sådan nogle gamle oldtidstekster. Nogle gange finder man slet ikke noget. Bare køer. Men nu har jeg lyst til en bitte en, så jeg tror, vi tager i fred næste gang. Ja, se med.
Svangerskabet, det bliver langt. Det bliver langt. 9 måneder efter det sprang. Det livets